Hej, så sidder jeg heroppe på vej mod Slagelse endnu en gang, og vi skal høre musik i lange banger, så vi skal have det rigtig hyggeligt derude, og vi skal spise mad, så se med på den her video. Det er Sorø, vi kommer til. Det er Sorø. Det kan man se her på skiltet. Det er Sorø. Sorø Kommune. Ja. Det er faktisk Sorø Kommune, vi kommer til lige nu. Vi holder ved her. Sorø Kommune. Yes. Kravøremarked må man ikke finde med.
er stadig mange mennesker i dag. Jeg har gået 7 minutter, og vi har ikke særlig mange numre tilbage. Så forspillet her bliver lagt. Men det er torsdag, og bare indtil på lørdag. Så det bliver lagt, mine damer og herrer. Det har jo lige været onsdag. Så der er lang tid til lørdag. Men den smukke mand, der står her ved siden af mig, synes I ikke, han ser godt ud? Ja, i hvert fald er øjnene. Bortset fra, han har briller. Så har vi lige været på festival, og det var rigtig godt. Så jeg håber, I har fulgt med indtil nu. Giv like. Og så ses vi i næste video.